Hey Røgler, hvad så? Hva? Hvad så? Hvad så? Du tog hjem uden mig. Ja, ja. Kunne du måske tænke dig at mødes eller sådan noget i dag? På et andet tidspunkt, bare lige for at få det hele klaret. Det ved jeg sgu da ikke. Det var lidt nødvendigt. Jeg vil egentlig bare gerne lige mødes med dig i dag, bare lige for at sådan få det hele snakket igennem og måske lige få det afklaret. Okay. Det er sgu i orden, Røgter, så må vi finde et andet tidspunkt. Ja. Hvis ikke I har fulgt med de sidste par dage, så har jeg været med i sådan en kampagne, hvor jeg skulle lave en banking detox, og det vil sige, at jeg ikke måtte bruge kreditkort. Heller ikke nogen mobilapps til at sådan overføre penge. Heller ikke nogen online bank. Så det eneste, jeg måtte, det var at gå ned og hæve penge i min bank. Det gjorde jeg i min allerførste video, men efter det, så har mine penge sådan sluppet lidt op, og jeg kom til at invitere Røgter, fucking dumt, på en tur i Zoologisk Have. Men fordi jeg ikke lige sådan havde styr på, hvor mange penge jeg lige havde brugt og sådan noget, så blev jeg nødt til at låne lidt af Røgter. Og det bliver Røgter sådan lidt sur over, og det kan jeg egentlig også godt forstå. Så lige nu er vi sådan ret meget uvenner over sådan en dum ting som penge. Jeg vil sindssygt gerne lige hen og besøge Røgter i dag, bare lige for at snakke ud og måske lige invitere ham sådan ordentligt på zoo. De sidste par dage har fandme været mærkelige i forhold til, hvordan man skal bruge penge. Jeg tror ikke, at det sådan lige er noget for mig, sådan ikke at have dankort, fordi at jeg bruger det hele tiden, og jeg kan virkelig mærke, at det virkelig har været fucking presset. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg gør. Jeg sidder lige og overvejer, om jeg skal tage over til Røgter alligevel bare for at gøre det. Det kunne jeg egentlig godt. Håber jeg bare, at han vil lukke mig ind. Der er ikke så langt til Kolding, jo. Fuck, det jeg gør det sgu. Den her, det er den allersidste video, og efter det, så er kampagnen slut. Jeg glæder mig helt vildt meget til at få min kort tilbage igen og bruge det. Det, som Røgter ikke 100% ved, eller faktisk overhovedet ved, det er, at jeg selvfølgelig har sørget for, at han får sine penge tilbage. Fordi at kampagnen er ikke 100% overstået endnu. Og det vil sige, at jeg heller ikke har nogen småmønter igen. Så det kan være, at man lige skulle låne 100, eller ikke 100, måske 30 kroner af min mor. Nu har jeg givet de 500 kroner, så spørger jeg dem sgu lige, om vi lige skal tage en ordentlig tur i zoo. Fordi at sidst, jeg inviterede dem på zoo, på hans regning. Og det var måske ikke lige så smart igen, men den her gang, der gør jeg det fandme godt igen. Mor, må jeg lige låne 30 kroner igen, eller hvad? Og så lige din cykel, der. Bare finde Røgter. Lige nu der sidder jeg i Kolding, sådan på en bænk eller andet sted i gågaden, fordi at jeg skal lige tage mig sammen til at gå ind til Røgter, for han ved jo ikke rigtigt, at jeg kommer. Så jeg har lidt nøjeren over, hvordan han lige sådan vil tage imod mig, selvom det måske ikke er så slemt, som jeg tror, det er. Han vil nok bare blive sådan lidt underlig over det, selv fordi han sagde, at jeg ikke skulle komme. Vil du ikke lige snakke med mig hurtigt? Nej. Hvorfor? Røgter? Nej. Jo, kom lige. Jeg er kommet hele vejen til Kolding. Lad os lige snakke sammen om det, der skete. Luk lige op. Røgter? Det tager ikke så lang tid. Jeg har også lige noget, du skal have. Okay. Det hedder det, Røgter. Du kommer og kigge. Hvad har jeg til dig her? 500. Hvorfor tror du? Fordi det er jo mig, der ikke lagde ud, så... Ja. Værsgo. Er du stadigvæk sur, så? Ej, nej. Altså, jeg sagde jo nok, du skulle få dem igen, jo. Hvis bare giv mig nogle penge, så er jeg glad. Ja. Jeg tænker også lige på en anden ting. Jeg ved ikke lige, hvor sent det er, men skal vi lige tage i zoo igen? Lige sådan... Så vi kan få en ordentlig tur, så skal du ikke tænke på noget som helst den her gang, jo. Ja, jeg tror ikke, jeg skal noget i dag, så det kan vi godt. Her ser vi udskårne græskar, lavet af børn. Altså, de er lavet af børn. Åh, what? Røgter! Vi skal ud og se på dyr, kom nu!
Du skal ikke sove nu. Okay. Ej. Den ser ud, som om den har nøjer på hele tiden. Og se ens øje. Nej, ikke ind til tapiren igen. Der har vi lige været. Ej. Ej, jeg troede lige, du kunne tage det på. Ej, det kan du bare ikke. Ej. Du var bare klar. Så vi simpelthen været i Soho. Der er kun 10 minutter til, at den lukker. Det var meget bedre end sidst. Synes du ikke, det røgner? Men sådan, det gik lidt galt og sådan noget til sidst. Ja, ja. Det er meget rart. Også når man får sine penge tilbage. Ja. Skal vi? Ja. Okay. Oh. Jeg bruger lidt klaus af det, fordi jeg ikke rigtig snakke. Kom.